Og det var den dag, den søndag formiddag, hvor mor og far sov længe. Og man kunne blive i sengen og gasse sig, helt fredeligt, med en god historie og nogle stærke lakridser. Åh, fred. Ned, Fifi. Jeg vil ikke have dyr i sengen. Se, jeg kan hænge en arm. Gå nu væk. Prøv at se mine hårde muskler. Så du lige et styrkespring. Kan man så få fred? Hvad er du læser? Ikke noget for dig. Ad! De kysser hinanden. Skal vi ikke lege? Jeg gider ikke lege. Jeg vil have fred. Au, min mave. Thomas, er du syg? Vi kunne lege doktor. Ja, gør du bare det. Læge, doktor, hospitals. Godmorgen. Hvad laver du, om jeg må spørge? Doktor. Kan du ikke se, jeg er doktor? Hvem skal så være syg, om jeg må spørge? Du ser lidt sløj ud. Thomas, så er du patienten. Alt i orden. Så er jeg sygeplejersken. Frit og fin. Ja, jeg er jo doktor. Doktor Tommelumsen, ikke også? Så er der stuegang. Først tager vi den lille puls. I, du mille, hvor det dunker. Ja, vi må lytte grundigt efter. Du er ikke. Lad os se, hvad har vi her? Kigge. Så. Det er fodlus, frygten fin. På tør. Der var noget sort. Skriv op. Fodlus. Så går vi lidt videre. Men det heroppe omkring, det dunker. Meget. Meget, meget. Frygten fin, hvad med at tage pulsen på den anden hånd? Her tømse dog. Og så i deres alder. Og reflekserne. Patienten er jo sindssyg. Doktor, han siger altså, det sidder højere oppe. Højere oppe? Så er det korthusprøven. Portør! I fodenden, tak. Så prøver vi på den helt rigtige afstand. Sådan. Ja, den er ikke god. Nej, det er alvorligt. Vi må straks operere. Der var godt nok tryk på, og så to lige efter hinanden. Sikke nogle mobbedrenge. Skrid så. Lad mig så få fred, når... Ja. Han er nervøs for operationen. Han må hellere have lidt ro. Gosh, er doktoren slet ikke nervøs for at skære forkert? Ikke spor. Hallo, det er dårligt. Jeg trænger til hjælp. Nå,
Det er lille herr Tømse igen. Portør, gå lige ind og kig en gang. Hvad vil du? Jeg vil have sygeplejersken. Så er det nu, frøken Fien. Gør klar til operationen. Hov, hov. Stop. Stans. Hold. Lidt beroligende tabletter. Man skulle måske selv snuppe en. Åh, den er styk. Alvorligt. Kom så der, se lille herr Tømse. Op med humøret. Glimrende, frøken Fien. Vi er klar. Sådan. Der har vi forbryderen. Så må vi lige se til den lille portør. Og hvordan har vi det så? Kom, Sedasse. Nu er det hele overstået. Sig mig en gang, hvad har du lavet? Orm. Du havde orm. Orm? Det er min bukseelastik. Upsadasse, herr Tømse der. Så er det slut. Jeg er ikke med mere. Nå, ok. Det må du selv om. Thomas, man kunne binde en lille knude. Det var, som Tim nu begyndte at falme. Pludselig blev han så slap. Hvad sker der? Jeg ved ikke hvorfor, men... Så... Gås, hvor I kan, og så i kor. Kor? Så kan I rigtig ligge og gasse jer. Gå så. Jeg vil godt have fred. Skvat, Mikler. Nå, Thomas. Var det ikke på tide, at vi to fik morgenmad og kaffe? Kan du lave kaffe? Selvfølgelig kan jeg det. Kom så, du. Ja. Det var den morgen, hvor man virkelig lå og gassede sig. Og far og mor ikke havde den ringeste anelse om, hvad der var foregået. De lå nemlig også stadigvæk og gassede sig.